Så blev det torsdag den 7. december 2017. Og nu hvis I tænker, og nu laver han en der kedelige film i dag igen, hvor han bare står og snakker, fordi at jeg har næsten pænt tøj på, så nej, fordi om lidt, så kan I se mig i arbejdstøjet, fordi at i dag så laver jeg lige sådan en lille intro til den film, I skal se, fordi at den film har jeg faktisk lavet for et godt stykke tid siden, og jeg har snakket lidt om den et par gange nu her det sidste stykke tid. Og i dag så har jeg så besluttet mig for at vise den, fordi at jeg har ikke fået tid til at lave noget som helst her i værkstedet de sidste dage. Og om jeg når at lave noget her i weekenden, det ved jeg ikke, så min hyldeting står stadigvæk her fra sidste film, som meget gerne skulle på plads i morgen eftermiddag. Og filmen, I skal se i dag, er der måske nogen, der vil synes, det er lidt spændende, fordi at for en gang skyld, så starter jeg på at lave en ting, og den bliver lavet helt færdig. Og det er faktisk også en film, som er sådan ligesom en how-to-film næsten, hvor jeg viser både, hvad for noget værktøj, man kan bruge, og hvad for noget, man skal bruge til at lave det ud af, og laver det, og giver lidt gode råd om, hvordan man kunne gøre måske. Og så ser I selvfølgelig også det færdige produkt til allersidst, og også hvad det kunne måske være smart at anvende det til. Så, det var sådan set bare lige det, og nu kommer filmen. Rigtig mange mennesker, også mig selv, synes at genbrug er en rigtig god ting. Og i dag så vil jeg lave en rigtig fin, smart ting ud af genbrug, som et alternativ til for eksempel plastikposer og sådan nogle plastikklapkasser og alt muligt, fordi vi ved jo alle sammen, at vi er ved at have sådan et problem med det, man kalder for bioplast. Og det er faktisk ikke så svært, det jeg skal lave i dag, og alle og enhver kan lave det, hvis man lige har noget simpelt værktøj, og det viser jeg lige her om lidt. Det jeg vil lave i dag er nemlig en trækasse, fordi at træ er sådan et dejligt naturligt produkt, som ikke forurener noget, selvom at man til allersidst kasserer det. Selvfølgelig sker lidt, når man brænder det af, men ikke så meget, synes jeg i hvert fald, som når man forgifter naturen med plastik. Og så skal man bruge nogle ting og sager til at lave det her med. Og nu har jeg lejet op på mit bord her, fordi at vi skal bruge en blyant og en tommestok og en sav og nogle 3,5 gange 35 mm skruer og et 4 mm bord og en vinkel og en skruemaskine. Og så skal vi selv også bruge noget træ, og det her det er sådan nogle rigtig fine, tynde brædder fra nogle engangspaller af, og de er sådan cirka 14 mm i tykkelse og 7 cm i bredden. Og så sådan lidt til et alternativ til noget af det her, så har jeg sådan et hjemmelavet stregmål her, som er lidt nemmere at bruge en tommestok og en blyant. Og så har jeg så også min gæringssav her, fordi at den synes jeg er rigtig god at bruge. Fordi så får man sådan nogle dejlige vinkelrette snit, så det er nemt at samle det bagefter, hvis man ikke er sådan helt vildt hård til at bruge en sav. Og til at starte med, så skal vi så have nogle af de her brædder her savet op i nogle forskellige mål. Og så er det en god idé sådan lige at kigge lidt på sit træ først, fordi at en af dem, som jeg har her, er flækket lidt herop i den ene ende, men det gør ikke så meget. Så den lægger jeg lige til side herovre på den anden side af mit bord her. Og så har vi så de sidste to tilbage her. Og nu vil jeg så prøve på at lade så lidt træ gå til spilde som overhovedet muligt, selvom det godt nok er gratis træ det her. Og der er ikke sådan helt vildt mange mål, man skal have styr på her. Som de fleste måske ved, så er sådan en palle, den er 120 cm i længden. Og så har jeg så regnet lidt på det, og så fundet ud af, at det går meget godt op med den trækasse, som jeg gerne vil lave. Og nu har jeg så valgt, at jeg skal have lavet 4 stykker træ, som er 39 cm i længden. Og det vil jeg så gøre, fordi man skal lige have lidt at save af, og jeg vil så også gerne lige save de her ender rene til at starte med. Så nu starter vi med at lave 4 brædder, som er 39 cm. Nu har jeg så fået
fire sådan dejlige brædder på 39 cm. Og så har jeg så den stump tilbage, som ligger her på bordet. Og den vil jeg så skære op, eller save op, også i fire stykker, som skal være 19,5 cm. Nu har vi så det her ene stykke træ tilbage, og den skal jeg have savet igennem på langs. Og så er det så her, jeg synes, at mit stregmål her er lidt handy, fordi at jeg ved, at det her bræt ikke er helt lige, så hvis man sætter et mærke i den ene ende og et mærke i den anden ende, og så trækker det streg hen, så vil det blive skævt. Så derfor så bruger jeg den her, fordi at den kan følge brættet her på kanten. Og så er jeg sikker på, at jeg får min streg her lige midt i brættet. Nu fik jeg så sådan to dejlige, fine lister her. Og det næste, jeg så gør nu, det er, at nu skal jeg ud af de her, have lavet fire brædder igen, tynde lister, som også er 39 cm. Så har jeg fået min sidste stykke træ her savet op. Og nu fordi, at jeg har valgt at bruge sådan noget tyndt træ her, så vil jeg gøre en ting, inden jeg samler kassen, hvilket jeg faktisk næsten er ved at være klar til, fordi at jeg vil nemlig bore et hul, der hvor jeg skal sætte skruen igennem det første stykke træ, fordi at nu skal jeg skrue herude, helt ude i enden, og så for at være fri for, at det flækker det her. Så vil jeg bore et hul igennem. Og så mærker jeg lige op først, og nu ved jeg så, hvad tykkelse mine brædder det er, så tager jeg så halvdelen af det, og det her så indstiller mit stregmål herpå. Det kunne man også godt gøre bare med en tommestok og en blyant, men nu har jeg den her, så er det meget nemmere og meget hurtigere. Og nu vil jeg så vende træet om på den side, som jeg så har valgt, at det skal være bagsiden, og så sætter jeg en streg her. Og det skal jeg så have gjort på de fire, som er til at lægge her, og så også på de fire, som jeg har herovre. De fire korte her behøver jeg ikke gøre det ved. Nu er jeg så ved at mærke op til den anden streg, som jeg skal her, så jeg ved lige præcis, hvor jeg skal have mit hul her. Og nu har jeg så indstillet mit stregmål på 17 mm, fordi at nu ved jeg, at det går op med, at det rammer lige i midten af det tynde stykke træ, som jeg har her. Og det samme, det har jeg så også gjort på de brede her, fordi at så får jeg det samme mål. Nu er vi så kommet til en meget spændende del af det her, fordi nu skal jeg til at samle kassen. Og til at starte med, så skal jeg bruge to af de her. Og to af de her. Nu har vi så vores udgangspunkt til kassen her, og nu kan man måske se, hvorfor jeg synes, det er sjovt at bruge den der sav. Fordi nu har jeg lige lagt den her på hjørnet af mit bord, fordi at den har sådan en fin hvid plade her, så er helt i vinkel. Så nu når jeg lægger den her, så er det meget nemt at se, om jeg har ramt rigtigt. Og det er faktisk rigtig, rigtig tæt på, at det her det bare er i orden. Nu ved jeg så på forhånd, at det her bræt, det buer en lille smule. Så det kan ikke blive ret meget bedre, det her. Og nu skal vi sådan set bare fortsætte opad, hvilket ikke er særlig svært. Og det er så også det, at der er lidt smart i det her. Så fik jeg rammen til kassen samlet helt færdig. Og nu vil jeg så lige vende den om, fordi at nu skal jeg lave den bund. Og nu har jeg to af de her tilbage. Og nu kunne jeg så godt have taget en mere og sat her i midten. Men igen, for at spare på træet og udnytte det bedst muligt, så vil jeg tage en af de stumper, som jeg fik overskud lige før. Fordi at der flækker jeg sådan et helt bræt på langs.
Og nu har jeg sådan to stykker til at lægge der. Så nu vil jeg lige tage en af dem der og save op i et mål på 39 cm. Nu kan jeg gøre en lidt smart ting her, fordi nu mangler jeg at bore huller i den her. Og så i stedet for at stå og mærke op og alt muligt, så kan jeg tage en af mine pinde, som jeg har til bunden her. Og så lægge sådan, den passer med kanten her og med enderne. Og så bruge den som sådan en model til at bore efter. Nu vælger jeg så at lægge brædderne i bunden sådan her. Fordi at vi har en skrue, der går den her vej ind. Og vi har også en, der kommer den her vej på hjørnet her. Og nu hvis jeg tog mit bræt og flyttede det helt herud. Så samtidig med at skruen den vil komme ned oven i den anden, som ser hernede, så vil den også være sådan cirka lige i samlingen her. Og det her er den måde, som, at, som jeg vælger at gøre det på. Nu kan man jo sige, at vores kasse faktisk er færdig, fordi at, man kan godt bruge den sådan her. Men nu synes jeg så, at det er sjovt, at sådan en kasse her, den har nogle håndtag. Og så igen for at udnytte træet rigtig godt, så har vi stadigvæk en stump tilbage af det, som at, vi pillede med lige før. Og nu er den så flækket et stykke hernede. Men derfor der kan vi godt bruge den alligevel. Nu har jeg så valgt at sætte min håndtag på den nederste del af kassen. Og nu skal man så huske, når man skal sætte sådan nogle håndtag på, så skal man lige have nogle skruer, som er lidt kortere, fordi ellers så går de igennem om på bagsiden. Og de skruer, som jeg har her, de er så 25 mm i forhold til de andre, der var 35. Og nu er det faktisk sådan, lige før, at vores kasse næsten er færdig. Der mangler lige en ting til allersidst, men først så vil jeg lige vise noget smart med det her. Det som jeg er ude efter med den her trækasse, det er at lave en ting, som man kan lave en meget kompakt opbevaring. Og også samtidig med skåne i løb med, at den her nu er lavet ud af genbrug. Og så hvis man opbevarer forskellige ting, så kan man jo også gøre det ud af genbrug, fordi for eksempel så kan man bruge sådan nogle glas her. Eller også hvis man vil opbevare ting inde i sit køkken, så kunne man også gøre det på den her måde. Eller også når man skal købe ind for eksempel. Og det bedste ved det her er jo, at det er kun fantasien, der sætter grænsen med, hvordan man kan lave de her kasser. Fordi at, nu er der nok nogen, der vil sige, nu går det galt det her, fordi at det smarte kunne også være, at man kunne stable dem her oven på hinanden. Men så er det så ikke så svært, fordi at, nu når vi har udgangspunktet her, for at lave den her kasse større, så hvis jeg pillede det her øverste bræt af her, og sat et helt fuldt bræt ovenpå her. Så ville jeg bare skulle sætte en mere på her i enden. Så havde jeg fået en kasse, som var en tand højere, så det her glas også kunne være der. Og det her er faktisk et godt eksempel på her, fordi jeg har lavet en storebror til den her. Og jeg har så også lavet håndtagene på lidt en anden måde. Og nu kan man så også begynde at sammenligne tingene med, hvordan at det er med spild, fordi nu har jeg så, man kan sige, lavet være så smart at lave dem samme længdemål. Så når jeg stadig kan stable dem oven på hinanden, selvom den her nedenunder den er bredere. Og på den her har jeg så valgt at lave håndtaget på den her måde ved at lime nogle klodser her på bagsiden, så man kan få hænderne her, eller fingrene her ind under, og så løfte den. Men det her, det er også rigtig fint. Og der er så en god grund til, hvorfor jeg har valgt at sætte håndtaget hernede. Men det fortæller jeg lige om lidt. Fordi at man kan også godt lave de her håndtag på mange andre måder, og man kan også helt undvære dem, som jeg sagde lige før. Men jeg synes, at det er rart at have sådan et håndtag som kasse, fordi så har man rigtig godt styr på det. Man kunne også godt have lavet sådan et håndtag ved bare at bore to store huller herinde, og så save ud. Men det synes jeg så er lidt træls, fordi at man kan ikke få fingrene ind i kassen alligevel, hvis man fylder den så meget, som den er her. Og nu når vi så snakker om at udnytte tingene,
Så den øverste, som jeg lige har lavet her, brugte jeg 3 brædder til. Den hernede har jeg brugt 5 brædder til. Og den her op, nu når jeg er færdig med den, har lavet håndtagen og alt det hele. Så det eneste træ, der er gået til spilde ud af det her, det er de små stumper, som ligger her. Det tror jeg, det bliver meget, meget svært at gøre det på en anderledes måde, sådan at man ikke smider mere ud, end jeg har gjort. Og det er det, som jeg synes, der er smart ved det her, det er, at man kan bruge noget, som der alligevel skulle have været kasseret, og så lave en almindelig ting af det, som man kan bruge i mange, mange, mange år, og så kan spare miljøet for nogle ressourcer ved, at vi mere eller mindre ødelægger naturen med at forurene det på alle mulige mærkelige måder. Men nu mangler vi den aller sidste ting på min kasse her. Nu kunne jeg godt have gjort meget mere ud af den her kasse med at både pudse den og malede den og også limede den sammen. Men det synes jeg ikke, det er nødvendigt også, fordi at lige nu i tiden, så er det jo meget sjovt med sådan noget rot look med sådan noget palletræ her også. Men man kan sige, at hvis man skulle have lavet noget opbevaring i sit værksted eller sit haveskur eller et eller andet, så ville det være vældig fint med sådan nogle kasser her. Og samtidig med, hvis man så måske tager den store model, som jeg havde lige før, og havde sådan en, når man var på indkøb og stillede den i bilen og sådan noget, så kunne man helt undvære alle de der plastikposer og klapkasser, sådan at man ikke skal bruge alle de der skide plastik, i stedet for at bruge noget træ og noget metal. Så, det var det.